Jeg vil nu vise bare kort, hvordan man via sin nye Nexus One, når man har unlocket og rootet den, kan få det, der hedder paid apps, betalte applikationer i markedet. Og det kan man via det program, som der er lige her, Market Enabler. Og jeg laver et link til det på min YouTube-side. Der henter man programmet, og så installerer man det via Astro File Manager her. Der går man simpelthen ind og finder sit program. Og det skulle meget gerne ligge på selve SD-kortet. Og når man har fundet det på SD-kortet, så installerer man det. Her kan I se, der ligger en masse forskellige programmer. Og der har man simpelthen mulighed for at installere den applikation, man så henter. Og Market Enabler er et meget lille program med stor virkning. Man går simpelthen ind i selve programmet og går ind i settings list. Jeg bruger som oftest US T-Mobile. Og så siger den til mig, vil du fake den her provider? Ja, det vil jeg gerne. Bing! Så har den gjort det. Det den har gjort nu, lader den som om, at vi kommer fra USA. Og så kan jeg via det her market bare gå ind og kigge. Der er simpelthen betalingsapplikationer nu. Og under apps, jamen der er alle programmer, der nu overhovedet findes, åbne. Og jeg kan gå ind og se top paid, top free eller just in. Det vil sige, at jeg har tre muligheder i stedet for bare top free og just in. Jeg har så mulighed for at gå direkte ind og købe og sige ja til at købe applikationen, hvis det er det, jeg vil. Ved at trykke på buy, og så skal man have sat sin Google-konto op. Jeg bruger Google som betalingsmiddel. Det er jo et Google-program. Det er en Google-platform. Men her har du simpelthen alle de programmer, der findes. Og vi kan for sjov gå ind og se, hvad det er. Hvis man går ind og siger rejse, jamen jeg vil gerne have et navigationsprogram. Så ligger der de forskellige navigationsprogrammer, der nu måtte være i markedet. Og der er topscoren PT. Det er Copilot Live, som er et suverænt GPS-program. Formentlig det bedste, der PT ligger som betalt. Så er der også noget, der hedder N-Drive, som er mindre godt, men også en mulighed, hvis man er til det. Og det er PT gratis i 10 dage, tror jeg det er. Jeg så det her i går, så det ligger som just in, men der er formentlig kommet mange nye programmer. Men der er i hvert fald mulighed for via Market Enabler at gå ind og få åbnet, simpelthen via den her snydeeffekt, som det giver, som om at du kigger fra et SIM-kort i USA. Så det var alt for nu. Market Enabler. Jeg laver et download-link, og I henter den ned på jeres SD-kort. Bruger jeres File Explorer og installerer den. Når det er installeret, går I simpelthen ind og gør, som jeg gjorde før. Så burde det virke. Det var alt for nu.